Hej hej, mit navn er Brian, og det er Land på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Det er morgen, det er lørdag, det er den 29. dag, jeg vlogger. Jeg er faktisk lidt stolt af mig selv, det er faktisk gået rigtig godt. På den her lige en dag. Tøsepin. Jeg ved ikke, om noget så se numsen af hende, men hun var der. Og min datter, hun sidder og spiser, så spiller på sin mobilerspolle, og så laver hun morgenmad. Yeah, hun spiser, eller laver ikke, hun spiser morgenmad. Sådan, tak. Og det er det, jeg sagde, det er det, hun gør. Så hun er mere dygtig. Hun er en dygtig pige, men hun har også lige tømt sin morgenkalender. Vi skal til Aalborg i dag. Vi skal til Aarhus i dag. Vi skal til Haderslev i dag. Vi skal til... Kirkemoen ligger ved her. Nørre Tranders. Yes. Det er sådan cirka de steder, vi skal hen i dag. Jeg skal have noget spise. Jeg har ikke været i bad, så det skal jeg også have gjort. Det er nemlig gået rundt og lukket som død gnu. Jeg stiger sted. Vi kører fra klokken 10, regner jeg med. Det er i hvert fald det, jeg satte på. Så er datteren og jeg klar til at tage på farten. Klar til at tage afsted. Alt det, vi skal nå i dag, skal vi helst gerne nå i dag. Kan selvfølgelig også godt nå det i morgen, hvis vi har lyst. Men det tror jeg bare, butikkerne er åben. Eller lukket hedder det. Og ikke åben. Det er nok bedst at komme afsted nu. Så det gør vi. Der er barnen. Der er barnen. Barnen er der. Der er barnen. Barnen er der. Barnen er der. Lilla. Lilla. Cool. Hunden er der. Og du skal ud derude. Hvad skal du? Ja, det er jo godt. Ja, det er jo godt. Du kisser pige. Ja, så ind med numsen. Ja, du skal da ikke gå stå der. Hvad laver du af den sindssyg? Jeg ved godt, at du måske ikke har lyst til det, men det er sådan lige der, ikke? Og så, ja, det er så hårdt at være lille vugt. Du kan lade være med at være en hund. Ja, du kan lade være med at være en hund. Hilsen Emma. Det er da rigtigt. Jeg skal have nogle sko på. Så gør jeg det, jeg skulle gøre. Jeg har sagt, at de andre ikke skal gøre det, så gør jeg det gud hjemme selv. Modden fra i går ligger herude på gulvet og tørrer. Ligger lige der. Så det var ikke så fedt. Farvel, Kirsten, siger jeg, Emma. Okay, hej hej, hader dig. Altså, barnen er bare det sødeste barn. Jeg kan ikke få betalt for blomst. Har du godt? Det er det. Ja, selvfølgelig er det det, man. Det er sgu da ikke min blomst. Det er ikke min blomst. Jeg har aldrig haft en blomst. Hvorfor skal jeg så betale for andre folks blomster? Det synes jeg ikke er fair. Nu bliver det bare svært. Og derimod så betaler jeg hendes julegave og hendes venindes gave og hendes alt muligt snas til, hvad hedder det? Til det der WC og toiletbesøg og sådan noget. Så jeg synes, det er fair, at hun selv betaler for. Så er vi dem, der er smuttet. Og min datter, hun er lige på vej lige bagefter, det er jeg sikker på. Fordi hun skal lige bagefter, så er hun lige bagefter. Hun er næsten lige bagefter os. Og hun husker lys, når hun er købet. Det er en dygtig pige. Se senere, Kirsten. Hej, blej. I stedet for at stå og bruge tid på at snakke om hende. Hvor fint valgte jeg så af lige... Ja, det ved jeg heller ikke. Valgte jeg lige at gøre hvad? Jeg valgte lige at finde nøglen frem, så jeg kunne låse døren, jo. Det ville have været mega ninja gjort af mig, i stedet for bare at så sige... Jeg vil bare stå ævle kævle og lave alt muligt andet. Det var ikke god. Det er normalt. Så er vi dem, der tjørt. Jeg rendte lige ind på apoteket, og så efterlader min datter i bilen. Det er ligesom hunden en gang med, man skal. Og så får jeg lige min medicin hentet, og så kører vi via. Så ruller vi til Haderslev. Der mangler nogle nøgler, det der for den ikke starter. Det var da godt at sagt, barn. Det var bare at sidde der og kugle ure. Hvad fik din far lige inden vi kom hertil? Et føl. Hvorfor? Fordi der var nogen, der lå og kørte 60 i en 80 km zone. Og lå og kørte 50 i en 60 km zone. Langsomt igennem en rundkørsel. Og så fik jeg føl. Så var noget bøllemis. Så er vi dem, der rullet. Ja, så er det nu, du skal smække døren i ansigtet. Hun har gået og snakket om det i så lang tid. Gå nu væk! Hun har gjort lige der. Men hun må ikke. Eller gør det ikke. Eller, det ved jeg ikke. Vi har Circle K derovre. Circle K. Circle K. Så skal vi simpelthen herind og se, om vi kan finde noget maling til mit bitte barn herinde et eller andet sted. Det her det er sådan en hobbyforretning, hvor de har alt muligt mærkeligt. Alt muligt godt. For eksempel så har de også prøvet lykken. Yes, det prøver vi lige en dag. Altid at smil, altid at service. Det er simpelthen bare dejligt at komme sådan et sted, og hun har bare springfuld med energi. Altså, det er sådan noget, der virkelig... Selv min datter, hun er vild med dem. Altså, det har bare charme, så det basker, og man kan ikke lade være med at blive glad, når man går ud sådan et sted fra. Så jeg kan stærkt anbefale herinde. De har lidt af hvert, og hvis de ikke har det, så vil de gerne gøre, hvad de kan for at skaffe det. Så det er bare totalt optur. Så sætter... Vi har så ikke fået fat i det, men vi har bestilt det, og så får jeg en sms. Endnu godtere. Så kører vi imod. Så kører vi mod Ollon. Fordi at min datter, hun skal derop. Så skal vi op og have fat i noget tøj i hende til Maurits. Og vi skal have fat i noget over i Normal. Hvilket vi jo ikke er. Gider om de så vil sælge noget til os. Så er vi heroppe, og oh my
gør, der er edersbruderet med mange mennesker, mand. Der er simpelthen kødannelse overalt. Det er ikke til at komme til nogen steder. Vi har valgt en parkeringsplads, der ligger langt væk fra alting og ingenting. Check ind ved start. Jamen, det er så derovre. Det er ikke noget med os at gøre. Kan derimod så lige låse køretøjet. Men jeg tror simpelthen, vi fandt en parkeringsplads, der er langt væk fra alt muligt og ingenting. Og det er simpelthen kun fordi, alle folk vil holde tæt på. Så de kører rundt og jagter en parkeringsplads derovre. Der er faktisk en hel strip parkeringspladser her. Så der er faktisk parkeringspladser nok, hvis man gider at gå. Der er faktisk også lige der. Jeg var lige ved at være nervøs for, at det var en, jeg kendte. Men det var det ikke. Hurra. Det kommer jeg lidt glad ind i. Ser du også parkeringspladsen der? Så altså, der er parkeringspladsen nok. Nå, nu går vi ind i H&M og normal. Skulle vi have haft et net med? Nå, men vi må købe en pose. Beklager moder natur. Vi skuffer igen. Sådan er det altid, når man er i tøjbutik. Så er man blevet sat i ventepositionen. Så det er det, jeg er. Jeg har lige været inde og vurdere, og jeg tror faktisk, hun er godt begejstret for det, hun er gang i dag. Hun finder to af den slags, og det skulle være en medium. Ja. Det bliver godt. Vi har fået noget at spise. Min datter spiser stadigvæk. Det smager godt, det smager godt. Vi har været i normal, og hun har fået sin bluse over fra hende til Maurits. Så nu har vi fået noget i maven. Nu skal vi lige passe på det der sovs, der ikke render udenom. Og så er vi sådan set dem, der er taget hjem af. Fordi så er der egentlig ikke mere at komme efter heroppe. Jeg kunne ikke få det, jeg gerne vil have, som var sæbe og deodorant. Jeg har fået deodorant, men jeg mangler stadigvæk tandpasta. Det var tandpasta, jeg mangler. Vi er dem, der smutter, tager vi hjemme. Er du klar på rast der? Nej, hun får lige lov at spise færdig. Som Emma så pænt pointerer, så tror hun, at der er nogen, der har fulgt mit råd. Ja, det må man sige, altså, ikke? Ja. Der er biler hele vejen rundt om os nu. Nu er der faktisk næsten... Der er en halv parkeringsplads tilbage. Men så har vi kørt. Vi har fået mange ting, men ikke det, vi skulle have haft. Jeg manglede virkelig noget. Og det var sæbe og tandpirpasta. Og så har jeg lagt mærke til, at folk de kører deroppe af. Og der ser det ud, som om de sidder fast op. Så nu kører jeg den vej ud. Jeg tænker, det vil være mega ninja-agtigt gjort for mig. Af mig. Jeg står i første etste. Åh, der kommer ingen der. Ja, vi skal lige købe en blomst. Nej, vi kører ikke hjemme endnu forresten. Sikkert er ævelferie. Vi mangler kirkegården stadigvæk. Hvor køber vi en blomst den? Okay, så kan vi også købe mælk der samtidig. Smart fisk, mand. Okay. I får lige en anekdote fra det virkelige liv, mens jeg tager sæle på, inden vi starter bilen og bussen og alt det der. Jeg har arbejdet i en blomsterforretning, og jeg har lige været inde i en blomsterforretning, og den duft der, den er... den bringer minder frem, så du tror, det er løgn. Og så står jeg derinde, og jeg tager bare sådan en mega snit for det, det minder op. Minden de vælte bare frem. Det var mit første arbejdsplads, og jeg tog selv initiativ til at få den arbejdsplads. Vi kører opad her, for det helvede at komme ud der. Og så det jeg vil sige her, det er bare, at jeg har arbejdet på sådan et sted, og er faktisk rigtig glad for min arbejdsplads. Jeg tog selv initiativ til at få arbejdspladsen ved at tage op i hans baggård, og så bare rydde op. Fordi jeg er jo træt af at se på det. Det er det bare en yes, lige præcis. Nej, så kan vi ikke køre den vej, så skal vi den vej. Okay, så gør vi det i stedet for. Det er sejtrækker, det kan benzin altså, ikke? Men det klarer det. Jeg var lige ved at... Jeg ved ikke, om jeg fik... Jeg fik i hvert fald masser af minder frem, og det der brænder så lidt ind i hovedet på mig lige i øjeblikket. Det er bare... Den duft der, den er bare... Det er altså... For mig, der bringer en minder frem, og for Emma, der bringer en ingenting frem. Enten bare, at der er glæde i, at den dufter af blotter. For mig der er det jo lidt, at jeg har arbejdet i en blomsterbutik, og duften, der er derinde, minder mig om min gamle arbejdsplads. Da jeg var i... Faktisk i din alder, Emma. Faktisk, da jeg var i din alder, bedre venser, basse, dasse, basse, dasse, basse, dasse, basse, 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 vi er lige landet på kirkegården, skulle jeg til at sige. Men det er det faktisk ikke, fordi vi er ikke i nærheden af kirkegården, og min datter er lidt utilfreds med, at vi ikke er i nærheden af kirkegården, fordi hun skal bevæge sig nu. Jeg elsker at være en ond far. Jeg er det bedste. Jeg er bedst til at være ond far, det er jeg altså bare. Hvor skal du hen i den fart, bitte bil? Skal jeg virkelig trække håndbremsen? Det bliver jeg nødt til. Jeg kan ikke finde ud af, at blæser der for meget tid. Jeg skal... Ja, det har det også lige i øjeblikket. Du skal kraftedeme ikke studere mit røvhul. Jeg vender ikke røven til folk, der ikke... Kan du tale ordentligt? Ja, det skal jeg nok. Nøgle. Jeg overvejer lidt, om vi skulle have en jagt på. Og ellers, så skal jeg... Der må jo være et WC her. Det har jeg jo selv pænt beskrevet. Og det er der forresten også oppe i selve kirken. Det kan jeg huske, det brugte jeg den dag, da jeg var kirkegænger heroppe. Skal jeg bare så en tisse, det skal jeg også nu. Nu skal jeg også stoppe bare sådan en tisse. Men min datter var meget utilfreds. Så det var lidt synd for hende. Fordi hun skulle bevæge sig. Din buks, ikke også? Den går lige op i numsen, ikke også? Og hun er begge hænder fuld. Skal jeg hjælpe dig? Hold da kæft, mand. Nå, den lille barn. Prøv at se, hvor bange den er. Gå væk. Jo, men så går jeg bare op og tisser. Nej.
Som jeg har sagt før, så er det ikke alle steder, der er varme på. For eksempel herinde, der er ikke varme på. Og selvom radiatorerne står og kører, så er det stadigvæk mega koldt derinde. Så det er ikke alle steder, man finder en opvarmt WC, som det jeg var på den anden dag. Hvilket et eller andet sted er jo fra kirke til kirke. Så må vi ned og se, om vi kan finde Emma. Hun er hernede et eller andet sted. Men jeg synes bare lige, jeg vil sige det der. Det er ikke alle steder, der er varme på. God. Vi går ned og finder min datter, så må vi se, hun snakker lidt om, at kameraet ikke skulle være tændt, og det kan godt være, at hun vil til at græde lidt og være lidt ked af det, være lidt trist ved mode og sådan lidt forskelligt. Det skal hun selvfølgelig have lov til. Yes, så det gør hun lige i fred og ro. Ja. Jeg har fundet noget, jeg synes, I skal se. Bare lige for at give jer datoen i forhold til, så kan I selv sætte det i perspektiv til, hvornår sidst der var noget. Okay? Så har vi i dag lørdag den 16. Ikke også? Hvad er det der, mand? Det er sne. Jeg synes bare, I skulle se. Jeg var fascineret af det. Men det er sjovt nok for dig, ikke? Så der er ikke noget andre steder. Og min datter, hun står lige herover og kigger på mors grav og fjerner nogle små ting og siger, at der er noget glas, der er vældet og sådan lidt. Man må få det til at se pænt ud igen. Prøv at se. Ja. Så fint det bliver. Han leger dig. Ej, det er jo plastik. Kan man godt det. Brænder det. Vend den på hovedstumpe. Jeg tror bare, at vi skal huske at slukke den. Nej, så den brænder ud, og så er der nogle andre, der fjerner den. Så, ellers så kommer din søster vel op og fjerner den. Hun kommer vel også forbi en gang imellem. Ja, ikke? Det er du så sus, hun er ikke særlig god til. Hold lige kameraet så. Og pej det over på mig også, fordi jeg er lækker. Sådan. God, så fik vi styr på den også. Det var en, og hun får kun en. Og når den går ud, så går den ud, Stumpy. Det skal du sgu ikke tænke på. Der er nogen, der har valgt at så købe nogen med solceller i. Jeg kunne lige se, at jeg blev væk fra skærmen der. Men jeg kan se, at der er også en der har været op og tændt. Der er en der, hvor der også er tændt. Yes. Der er en der lukket. Jeg ved ikke, om den har været tændt. Jo, den har også været tændt. Så altså, hvis vinden den kommer hæftigt nok, så... Men det er bare det der, mens man er der, så brænder lyset lige. Hvor er der en skraldespand hen? Ej, det er smart. Jeg skal nemlig opruge en skraldespand. Jeg fik sådan noget papir stukket i hånden, så skulle jeg bare stoppe det. Her ligger datterens mor og hviler i fred. I will never let it control me. Okay. Hun vil aldrig lade det kontrollere mig. Det ligger godt. Det er så her. Kirken ligger helt deroppe, og hun ligger begravet hernede. Faktisk en af de længste væk rækker. Og så var min datter, så pegede hun lige ud på sådan en Hells Angels grav. Og sagde, nå, Hells Angels. Så sagde jeg, det er jo ikke, det er jo ikke fair et eller andet sted. En helvedes engel bør jo ikke ligge på en guds kirkegård. Gør den det? Altså, det er bare sådan et spørgsmål, der lige rejser sig ind i hovedet. Men altså, de er jo lige så meget mennesker som os andre, det ved jeg godt. Det er ikke det, jeg siger, de ikke er. Det har jeg ikke sagt. Men hvis du sådan skal sætte det op i billeder, ikke? Så en helvedes engel er jo en sort et eller andet, ikke? Helvedes angel, engel, ikke? Men det ved jeg ikke. Jeg kender ikke noget. Men den tanke, den strøg mig bare sådan lige... No. Det kan man bare sige. Guds engle, de er jo hvide, ikke? Med en glorie på. Sådan ser jeg altså ikke en helvedes engel. Det er helvedes engel, ikke? Eller er der noget, der er gået mig forbi? Det kan da sagtens være. Så lukker vi besøget her op på kirkegården for nu, og så vender vi snuden hjemover. Men vi skal lige handle ind, så det er på vejen hjemover, jeg tænker, vi handler ind. Det kan vi gøre nede i Tjøtbing. Det betyder Skørping, eller prøver at betyde Skørping, eller... I don't know, jeg har bare husk lige det, ikke også? Bare husk, jeg har bare, det er det eneste, jeg gør. Det er rigtigt. Jeg skulle have taget... Ej, det ved jeg ikke. Jeg synes egentlig ikke, det var frygteligt koldt. Men ja. Kan da godt mærke, det bliver lidt i kindbasser. Min datter er ikke imponeret over mig. Hun synes, jeg barnlig. Far, prøv nu lige at blive voksen. Ja, nej. Hvad fanden skal jeg det for? Så har jeg det kedeligt. Keder jeg at røve noget i bukserne, så dør jeg. Så visner jeg ind. Så svinder jeg ind til ingenting. Så er jeg bare... Så bliver jeg tømt for liv. Glade dage. Det er der ikke meget at grine med, vel? Det er der sgu ingen, der gider, mand. Min datter, hun plejer så at sige, at hun er heroppe en time, når jeg ikke er med. Det forstår jeg så ikke, at man så ikke gør alligevel, altså. Så går jeg lige fæsen ned i bilen og henter min jakke, så går jeg sidde og kigge på min datter og kigge på en sten. Yes. Men deroppe ligger Christina. Det ved jeg sgu ikke. Ja, det er der ude i... det ved jeg ikke, om det er Plantorama. Det tror jeg. Måske ikke lige ind i Aalborg, men derude, hvor vi var ude ved Bilka derude. Kan vi ikke prøve at tage det på et tidspunkt inden julen er slut? Nej, jeg skal ikke ud og kigge på sådan en grængren der. Fordi så ved jeg godt, far, sådan en vil jeg gerne have. Og så skal jeg til at punge ud for noget, jeg ikke har lyst til. Det koster 39 kroner, far. Det kan jeg godt til at betale. Er du sikker? Plantorama, ja. Også inden du har brugt alle dine lommepenge? Ja, far. Okay, barn. Skørping, der er vi på vej hen nu i hvert fald. Vi valgte at gøre det lokalt i stedet for, fordi jeg kom med det der latterlige forslag om pizza. Men det smager godt. Jeg har prøvet med knap så mange kalorier i dag. Det tror jeg lige, jeg prøver. Mit barn er bare så evigt taknemmelig, at den får lov til at blive herude i bussen. Nu kommer der bare flere og flere biler til. Det er helt forfærdeligt. Hvor kommer alle de biler fra? Skynd mig. Jamen, jeg skynder mig alt det, jeg kan. Jeg skal jo lige vlogge først. Det er mega hårdt at skynde sig. Barnet sidder her for hjernen.
Så går turen i Sprudhjem hjem, mand. Vi er færdige for i dag. Både med at handle ind, eller ja, handle ind for i dag. Så skal jeg lige over i fryseren og tage et eller andet op til i morgen. For det har vi ikke for gjort. Men det går sgu lige skisme nok. Det går skisme nok. Det går sådan cirka nok. Jeg har bare begyndt at bande helt vildt og voldsomt på den her kanal her, eller på den her vlogging-afdeling her. Fordi det er bare direkte ud af pussen. Og så gider jeg ikke så fjerne det igen. Fordi jeg har besluttet for, at jeg banner. Men det var vigtigt for mig under min livestream ikke at gøre det. Og det var vigtigt for mig at gøre det ikke i min andre video. Men ja, der bander den der, alle andre jeg møder. Skal vi lige så godt bare bande derude, ja, så bare bande løs, ikke også? Ide, svogl og bande. Eller bande og svogl og ide. Jeg tror faktisk, det er sådan, det skal siges. Nok bare mest svogl og ide. Ide. Du, ak, du... Jeg gad virkelig godt, jeg lige kunne en sætning fra riddertiden der. Det kunne være mega griner. Prøv at se, barnet der griner over det, så det ikke griner. Fordi hun har bedst humor, det siger hun selv hele tiden og så igen. Ah, hun siger altid, at hun har bedst humor. Det siger hun. Det siger hun. Men er det så ikke rigtigt? Det er sådan en snak. Men det siger hun. Hun siger, hun har bedst humor. Hun siger, hun har bedst humor. Fordi hun er så god. Hun er skide god til at sidde ude på WC'et. Æft, han er sjov, når han siger noget. Men det er da skide lige meget, når hun sidder derude. Jeg er da skide lige glad. Nej, jeg gør sgu ikke, mand. De skal have videre, at du sidder ude på WC en gang imellem og menneske, ligesom os andre. Nej, det er bare sådan en robotdatter, jeg har. Bror, jeg gider ikke have sådan en robotdatter. Robotdatter, de skider ikke. Rigtige mennesker, de skider. Og du skider åbenbart ikke, som nu med robotdatter. Jeg gider ikke have robotdatter. Jeg gider ikke have robotdatter. Far, du ved, du kvæler dig. Ah, du kan selv være en kvæler, slangen. Lille pyton. Åh, lille pyton. Er du en lille pyton? Er du det? Er du en lille pyton? Er du... Ja, du er så. Du er en lille pyton, jeg viser. Åh, ved du, hvem der bliver glad for at se dig? Ja, Kirsten, hun bliver glad for. Ej, hun bliver glad for at se dig. Far, hun kæfter nogle gange, hun gider mig så lidt. Nej, det er fordi, du afviser hende. Jeg afviser hende aldrig. Jo, du gør. Nej, jeg skælder hende bare ud. Det er fordi, jeg er sej. Jeg er ond på den seje måde. Nu forstår. Jeg sætter mig i respekt og skælder ud. Far, kan du godt lide mig, om du tænker. Nej, det er dig, der har købt det lort. Farvel, barn. Jeg har ikke en skid med at gøre, om jeg ikke gider løfte. Åh, oh, var det årets første myg? Er det årets sidste? Nej, det var bare flue. Da, vi har en lille bordfane. Ha, men der er Kissebi, og hun er ikke lavet bag. Nå, hvor er det fedt, at ikke lavet bag. Så fedt, at lille bror for ikke lavet bag. Han er så fedt at frem og drømme. Prøv at se, hvem der er herude, Kirsten. Prøv at se der. Prøv at se der. Prøv at se der. Prøv at se der. Kirsten. Så her. Kirsten forkert. Der. Hvad stemmer der? I en lille mugdak. Det er så anden gang, vi hører den julesang i dag. Hvem er derinde? Hvem er derinde? Hvem er derinde? Ja, hvem er det? Åh, hvem? Så i det hop, hun lavede. Så skal jeg ud. Nej, det er ikke rigtigt at hoppe op af folk, Kirsten. Det er forkert, ikke? Ja, hej med dig. Hej med dig. Åh, den lille hund, den er så fine nu. Skal du lige ud og kigge nogle lygtepæle? Hva? Skal du lige kigge nogle lygtepæle? Kan du lige gå ud og kigge nogle lygtepæle? Lygtepæle, afsted med dig. Lygtepæle, du havde så med at vække mig i nat. Nu kommer du bare i gang, når din lille ostebøvs. Det var godt, Kirsten. Dygtig. Men skal du ikke også skide, eller hvad? Skal jeg ikke skide? Det gør jeg. Fiks tissekonen. Dygtig pige, det var godt. Det var... Det var Mette, der kom her. Det var godt, dygtig pige. Så er vi hjemme, og så skal der laves noget aftensmad i min... Nej, altså, min datter snart sulten, det ved jeg. Godt, vi er i gang med at få sådan at spise. Min datter sidder i hvert fald der og tykker nam nam. Jeg har været i gang med at redigere, og nu min er så derinde nu. Og den er færdig, kan jeg så se. Og den har også bibel libet. Den blev lige overkant, den der. Men nu skal den så stå og køle lidt ned. Det får en lige lov til at gøre i fred og ro. Det får en lige lov til at gøre lige der på den der steg med den der fred og ro der. Men det skal faktisk lige have oregano. Jeg glemte at putte krydderier på, så der er jeg lidt træt af mig selv. Men det er lidt svært at gøre om. Altså løft, ost, køge og alt muligt og få det til at se godt ud bagefter. Det kommer sjældent til at ske. Jeg var nede på pizzeria nede i Aarhus. Det har I forresten måske også set. Det var dengang, det var i Aarhus, en gammel by. Og der spørger de, om jeg vil have basilikum på. Men jeg spørger efter oregano. Har I oregano, siger jeg så. Så siger de, nej, men vi har basilikum. Kan du bruge det? Så er jeg sådan lidt, er det normalt at putte det på pizza? For jeg har altid lært, at man skal putte oregano på. Det gør man ind på alle restaurationer. Eller ind på alle pizzeriahuse, eller hvad filen hedder det. Spørger de oregano. Så stryger de lige det henover, når pizzaen bliver skåret ud og sådan bliver puttet i en papkasse. Der er nogle steder, der gør det overhovedet ikke. Der er nogle steder, der skærer de den slet ikke ud. Og jeg vil gerne have, min pizza ikke bliver skåret ud. I det her tilfælde, der vil jeg gerne. Fordi den skal spises med
fingrene. Jeg skal have min motorcykel, kunne lige høre bibelippet, og bare lige inden jeg glemmer det. Jeg har siddet og redigeret og kommet frem til, at der er et sted, hvor jeg mangler, og det er der, hvor vi går ud af døren, hvor modden og GoPro'en ikke samarbejder. Man kan høre det i lyden. Jeg ved ikke, om det generer jer, men det generer mig, og jeg håber ikke, at det generer jer, fordi så er det bare, yay, så endnu en god dag. Jeg vil simpelthen sige, at det her, det er det for i dag, for så vil jeg sætte mig ind og så færdiggøre den her video, load den op og gøre noget, og så kan jeg nemlig også hygge mig lidt sammen med min datter. Altså udover det, vi har hygget, men hun synes jo ikke, at vi hygger ordentligt, og vi snakker ikke rigtigt og sådan noget, når kameraet er med. Så føler hun i hvert fald ikke. Og piger, de har nogle mærkelige følelser inde i kroppen en gang imellem, som vi ikke rigtig kan være, de er ikke til at arbejde med. Så derfor vil jeg bare lige sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende, og vi ses i morgen. I morgen bliver nok lidt anderledes. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal sige, at det er den sidste vlog for i år. Og så har jeg tænkt mig sådan lidt, i forhold til den sidste vlog for i år, så vil jeg bare bruge så lidt tid på den som overhovedet muligt. Så jeg tager alle de fulde klip, uanset hvad der bliver sagt, hvad der bliver gjort. Så smider jeg det ind, og så prøver jeg at lade mig at redigere i det. Og så spytter jeg den ud som en video. Og den kommer sikkert til at være forvirrende. Men I får også advarslen inden, tænker jeg. Udover den advarsel her jo. Men jeg overvejer også lidt, om jeg skal skubbe den lidt endnu. For jeg synes egentlig, det er et eller andet sted, det her, det er hyggeligt, det er sjovt og sådan noget. Og jeg skal højst sandsynligt arbejde indtil på fredag. Og så tænker jeg, så kommer min juleferie, og der skal rengøres bus, og det skal jeg så også. Og så der er lige sådan lidt, I don't know. Der er nogle ting her, jeg ikke kan finde ud af. Også det der med næste år, hvordan jeg, fordi jeg vil gerne køre to. Altså hver anden dag vil jeg gerne vlogge, for at det ikke tager overhånd og fylde hele hendes liv. Fordi hun er ikke begejstret for det. Ikke hele tiden i hvert fald. Jeg synes, det er mega sjovt. Det er afsnit. Mit navn er Brian. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Og vi ses i morgen. Bzzz!